Ord, fordi det er lidt besværligt det her med Helligånden og pinse. For hvad er det egentlig for noget? Vi kan sige, det er noget med kirkens fødselsdag. Vi kan sige, det er noget med, at tunger, som egentlig satte sig ned på de forskellige disciple, som var samlet pinsedag. Og ja, hvad så mere? Hvad er det så mere, den her Helligånd? Det er det, som vi gerne vil sige lidt om her nu. Vi kan vel egentlig kalde det lidt et puslespil. Ja. Et puslespil, hvor vi placerer sådan nogle små brikker. Selvfølgelig, vi kan ikke gå ind i alle de her små brikker, som Helligånden er. Fordi I skal nok også andet i dag. Men nogle få brikker af de her store puslespil, det vil vi gerne fremhæve her i dag. Guds ånd var også til stede. Vi kunne kalde brikkerne for... Guds ånd var til stede i kaoset som en storm. Og der er Guds vilje og Guds kærlighed ikke længere kunne rummes hos Gud selv, der lod han sin viljefar ud. Han lod skaberordet røre ved kaos. Han lod sin ånd røre ved intetheden. Og så var der skabelse. Så var der liv. Så var der verden. Så kom der orden i kaos. Så kom navnene. Alle de navne, vi ikke kan leve uden. De navne, vi giver vores børn, næsten før de bliver født. Så kom navnene på vores verden, de navne vi kender i dag, solen, træerne, kærlighed, det at være sammen. Det er der historien om ånden starter, og det er der alt tale om Helligånd må starte, med Guds vilje og Guds kærlighed, der ikke kunne holdes tilbage. Og Gud gik fra det store rum ned i et lille rum. Altså en, der bliver kaldt ind på et tidspunkt, hvor man har brug for hjælp. Det kan være, hvis der er problemer, hvis der er forvirring, hvis der er nød, så er der en, der bliver kaldt ind for at hjælpe. Det er det, som ordet talsmand betyder. Så i ordet talsmand, der kan vi både have trøsteren, vi kan have advokaten, vi kan have rådgiveren, vi kan have mægleren. Alt det kan Jesus, eller kan Helligånden skrive på sit visitkort under beskæftigelse. For det er det, han gør. Hvad Jesus var, dengang han var her på jorden, det er Jesus, det er Helligånden nu. Og hvor Helligånden startede med at svæve over vandene, så nøjes han ikke med det i dag. Så går han ind og bor i hver eneste kristen, og fylder hver eneste kristen mere og mere. Netop som alt det, som vi har brug for i en syndig, i en ond verden, fyldt med kaos, igen desværre mange steder, fyldt med ondskab. Der vil han gå ind og være vores talsmand, vores person, der bliver kaldt ind i det øjeblik, at der er brug for det. Så det vil være min lille brik, det her med, hvad Helligånden er.